Anders, nu kampen mod B93 kom lidt på afstand. Har du haft mulighed for at reflektere lidt over det? Ja, det har jeg da. Altså, hvis vi kigger på kampen, så synes jeg, der er selvfølgelig rigtig mange ting, som vi kan gøre bedre. Men jeg synes også, der er en hel del ting, som vi godt kan tage med os derfra, som lykkes. Og det er jo egentlig det, vi bare skal have mere af. Og så har vi fået puttet nogle få ting på her i løbet af den mængde tid, vi har formået at træne her i den her uge. Så jeg er fortrøstningsfuld mod den næste kamp. Og hvis 93-kampen var vigtig, så kan man jo godt lige give et par plusser til det i forhold til den Skovs hovedkamp, der venter. Hvordan forbereder man sig på at finde det rette spændingsniveau? Jamen altså, jeg synes, vi har haft en god to træning her siden kampen. Jeg synes, der er en god energi. Claus kommer også med en masse gode input til, hvordan vi skal gribe den kamp an. Så jeg synes selvfølgelig, nu er det en hverdagskamp, så de kommer med en lang tur, bustur i benene, og vi er nogen, der har været på arbejde. Så det er lidt en speciel kamp at spille, og langt hen ad vejen, så tror jeg, det er dem med de bedste ben og den bedste fysik, der kommer til at trække sig sejrigt ud af den. Og netop, du nævner det selv, ny cheftræner i Claus Christiansen. Er det noget med, at man lige skal steppe lidt op for at vise, at jeg vil være på det hold, du stiller? Jamen, sådan er det jo, når der kommer nye træner til. Der er en masse folk, der gerne vil vise sig frem, og det er jo fedt. Der er en rigtig god energi til træning, og man kan også mærke, at Claus kommer selv med en enorm energi selv, og har nogle helt klare tanker om, hvordan det er, han vil gribe tingene an. Så jeg synes, alt i alt på den korte tid, jeg har haft fornøjelsen af ham, så har det været super.